Goddag og velkommen til. Hej. Hvordan går det? Ganske udmærket. Var det så vanligt? Det er så vanligt. Super. Goddag. Tak for i dag. Selv tak. Tak for i dag. Værsgo. Og hvordan var det så at være nødhjælpsarbejder i Afrika? Ja, det var meget grænseoverskridende i starten, men jeg synes, jeg gjorde et rigtig godt stykke arbejde. Ja, jeg kan virkelig forstå, at du har lært noget om dig selv. Før tid til jeg kun på mig selv. I dag hjælper jeg andre. Jeg hjælper gamle mennesker. I busserne og gamle damer over gaden. Jeg er endda meldt mig som indsamler for UNICEF. Okay, og det må jeg nok sige. Forleden dag gav jeg en gammel mand hjertemassage, efter han har fået hjertestop. Lægerne på hospitalet sagde, det var min skyld, at den overlevede. Det må jeg nok sige. Du er godt nok en hjælpsom mand. Ja, altså jeg har hjulpet mange mennesker gennem den seneste måneder, og i den sammenhæng kan jeg mærke, at jeg er blevet et bedre menneske. Et bedre menneske? Og få det bedre med mig selv. Ja. Okay, du er godt nok et godt menneske, ja. Du ved godt, at det årlige velgørenhedsloppemarked, det er lige rundt om hjørnet. Kunne du ikke tænke dig at være lidt med der? Det lyder meget fint. Jeg tænker lige over det. Nå, klokken så mange. Jeg bliver nødt til at smutte nu. Vi ses. Vi ses. Så han glemte sin mobil. Men har du tænkt over det med det der velgørenhedsloppemarked der? Det vil virkelig hjælpe mig meget, hvis du havde lyst til at hjælpe. Ja, det passer ikke så godt den dag. Jeg skal ud og cykle med nogle handicappede børn. Okay. Nå ja, nu vi snakker cykel. Du havde godt nok travlt her sidst du var her. Glem din mobil. Jo, tak. Ja. Men jeg tænker på, så du slet ikke ham manden, der var kommet til skade?